Hej, Vassel Tillas, Lula fra Det Lulamand, og velkommen til, hvor jeg svarer på jeres spørgsmål fra AMA, eller Ask Me Anything, som det betyder. Jeg beklager lige hurtigt, at jeg ikke er blevet klippet eller barberet eller noget som helst, men forhåbentlig synes I, det er mega meget matchy, det er you know what I'm saying. Så bare roligt, det bliver en af de sidste videoer, hvor jeg ikke er barberet for den her omgang, fordi at jeg skal have besøg af en vigtig person snart, så det bliver nok en god idé at blive barberet. Men altså, jeg skal få svar på alle jeres spørgsmål. Jeg beklager, at jeg ikke har sådan nogle syge effekter, hvor jeg kan se tekster og alt muligt. Så jeg prøver at tage en person ad gangen, som jeg kan se på et kommentarfelt. Fordi jeg bad jer om, at I skulle skrive det i kommentarfeltet, fordi I prøvede at skrive det på Skype. Og jeg kunne desværre garantere, at jeg fik det svaret. Og det gør jeg desværre ikke, så sorry. Men jeg skal i hvert fald få svaret på alle jeres spørgsmål her. Og som sagt, jeg prøver, at jeg kan få så mange af den samme person som muligt. Fordi der er nemlig nogen, som skriver sådan lidt forskellige kommentarer. Okay, lad mig se, hvem skal vi tage? Jeg starter med Actually Wacky. Yep, det hedder det faktisk. Du minder mig om Wacky Wednesday, jo. No hate, no hate, jeg siger bare Wacky Wednesday. Nej. Hvilken smartphone bruger du? Well, jeg bruger en Sony Xperia Z3, den store. Jeg synes personligt, det er en awesome mobiltelefon. Den har fuld HD, IPS 2,5 GHz, mener jeg, den har quad-core CPU, kan optage 4K og sådan noget. Det er jo den, jeg nogle gange vlogger ved, som har en lortig mikrofon, I know. Hvad er dine planer med hensyn til uddannelse? Hvis det ikke gør noget til os, så svarer jeg nok på den på et andet tidspunkt. Men jeg kan fortælle jer lige nu, at jeg er i gang med et forløb hos det offentlige. Men jeg kan desværre ikke komme ind i nogle yderligere detaljer. Og jeg beklager hurtigt, hvis jeg ikke kan stave dit navn rigtigt, så du må rette mig, hvis det er. Og det er ikke for at gøre grin med det, men jeg har bare aldrig kunne udtale. Jeg har prøvet nok cirka 30 gange i træk, men jeg kan stadig ikke få det til at udtale. Nu prøver jeg. Du hedder Ahmed Ali Abu Alula. Jeg håber, det er rigtigt udtalt. Hey, Nulermand. Hej, Ahmed. Hvordan kom du på navnet Nulermand? Det kom jeg på, at jeg tror, du refererer til det, Nulermand. At det Nulermand, som det står lige nu, det var faktisk et fælles projekt med en, som hedder Det Bedemand, eller Det Bedemand 23, tror jeg, hvis der nede. Og så er der mig, Nuller, og så fire cifre, som jeg ikke behøver at nævne, fra PlayStation Network af. Og så tænkte jeg, hvor meget vi laver sgu bare en lille sjov kanal sammen, og det blev så fødslen på Det Nulermand. Og siden, der gad han ikke rigtig at lave videoer, så jeg overtog bare den fulde drift her sidste år, hvilket ser ud til at have hjulpet, fordi vi har fået cirka 5 gange så mange subscribers som dengang. No hate til ham i øvrigt, han ser nogle gange videoer, men han er bare ikke rigtig med på Det Nulermand, desværre. Hvor gammel er du, spørger du også? Jamen, jeg er født i efteråret 96, så jeg er 18 år gammel, jeg fylder 19 om ganske for kort tid, som jeg højst sandsynligt vlogger om på Det Nulermand 2, min vlogkanal. Jylland, Sjælland, Fyn eller andet. Jeg kan godt lide det der med, at du siger andet, fordi så hentyder du sikkert til Læsø, Bornholm og, well, det er også øer. No, nobody cares. Ej, det er pis. Jeg bor i Jylland, hvis du vil vide det, og jeg er født på Fyn faktisk. Og jeg har kind of rødder, som er opvokset i Sjælland, så jeg er sådan lidt en all-round dansker, det er. Jeg kan det hele der. Og så kommer du ellers med en rigtig, rigtig meget opmuntrende kommentar. Jeg glæder mig virkelig til de kommende videoer. Bare tag det god tid. Mange tak. Og så er der skal jeg se, Oliver TD. Du har skrevet 2 forskellige kommentarer. Du har 1, 2, 3. Det ser ud til, at du har 8 spørgsmål. Så der er lidt at tage fat i. If you know what I mean. Jeg starter. Hvor gammel er du? Som jeg sagde før, jeg er født i efteråret 96, så jeg bliver snart 19 år. Hvad er din yndlingsfarve? Det er en blanding af sort og orange, men hvis jeg kun vil vælge en farve, så bliver det faktisk nok orange. Men igen, det kommer på, hvad det er. Så, well, vi ser strømmesynet deroppe. Den ser gul ud, men den er faktisk orange. PC-specs, ikke testmaskinen. Jeg nævner lige specs, det er meget, meget hurtigt, fordi jeg kan altid lave en dedikeret video om det. I må eventuelt skrive kommentarfeltet, hvis jeg skal det. Men jeg kan fortælle jer hurtigt, jeg har en Core i5-4690K, 8 GB RAM, GTX 9... jeg så på mikrofonen. GTX 960, 2 GB grafikkort, Noctua luftkøler, 2 Noctua kabinetblæser, og så har jeg 3 harddisk, hvor en af dem er en SSD og 500 watt strømforsyning. Hvilket skærme? Jeg kan godt lide det, når du siger, hvilket skærme, og ikke hvilken skærm. Nok fordi jeg sagde, at jeg kunne se min hovedskærm her, og jeg kunne se jeres kommentarer her. Min
skærm kan jeg huske udenad, og nummer to skærm kan jeg ikke helt huske udenad, at man i burde godt kunne finde baseret på min information. Okay. Min hovedskærm er en BenQ RL2455HM. Det er en 24 tommer fuld HD 60 Hz skærm, og jeg synes personligt, den har fint nok farve. Det, og mine venner synes også, dem som er kommet på LAN, de synes, det er en pis fed farvegengivelse, den har ANTN skærm. Tror du kan finde den for 1250 kroner, tror jeg. Og den har jeg brugt som primær skærm, lige siden jeg byggede min stationær, så det er jo tilbage i marts nu, så den har jo holdt i et halvt år, knap og nap, og jeg er stadigvæk glad for den. Jeg er glad for den hver eneste dag. I hvert fald gå til at se porno på, skal jeg sige. Og så min nummer to skærm, jeg kan ikke huske hele navnet på den, jeg tror den hedder noget med Asus VH22, og så kan jeg ikke lige huske resten, men jeg kan prøve at skrive noget lignende på Google. Asus VH22, og så prøv at se, hvad der kommer. Det er en 21,5 tommer fuld HD skærm, 5 millisekunder. Det er faktisk en okay begynderskærm. I hvert fald kæresten herhjemme kan i hvert fald godt lide at spille på den. Jeg skulle lige til at finde en joke. Jeg tror, jeg holder min kæft nu. At det er sådan set bare en god nummer 2 skærm for mit vedkommende. Plus at den er pretty much god til en casual gamer, I guess. Jeg håber, jeg kunne svare på spørgsmålet godt nok. Videre. Hvilket headset bruger du? Well, jeg har to headset. Jeg har faktisk tre alt, men lad os nu bare tage to af dem. Mit primære headset, som du kan se, jeg har nu, det er en Kingston HyperX Cloud, den første af dem. Jeg synes, den er rigtig, rigtig god. Indpakningsmæssigt skidegod. Den har alt, hvad du skal bruge. Du kan da skifte de her ørepuder her, som er inkluderet i kassen. Det er metal, det her, og mikrofonen, den kan tages af. Selvfølgelig gør det her, men altså, det kan tages af, og det er derfor, at hvis der er nogen, der ringer på Skype, og jeg er langt om at tage den, det er simpelthen fordi, jeg skal have mikrofonen på. Fordi jeg gider ikke have den på hele tiden. Og så er der også mit første headset, som jeg bruger til min testmaskine. Det er en Razer Kagarias. Det var min første gamer headset i øvrigt. Den er 6 år gammel efterhånden. Man kan godt se, den er ikke så ny mere, men den er 6 år gammel, og den kører stadigvæk. Den skrætter kun en lille bitte smule, når man skal, hvad det hedder, skrue op og ned på den, men det er så også det eneste klage, jeg har. Så spørger du også, bedste ven. Det er en, der hedder M, og en, der hedder Jøj. Jeg har kendt dem i 11-12 år efterhånden, og så sagde jeg, at jeg var 18 år, snart 19 år, så jeg har kendt dem stort set hele mit liv. Bedste venner på jorden, simpelthen. Fritidsinteresse. Det er rimelig meget at kigge på hardware. Lære mig selv omkring hardware, fordi som nogen af jer godt ved, så har jeg stor viden inden for hardware. Og jeg bliver hele tiden ved med at øve mig, faktisk. Hvad fanden laver jeg? Nogle gange så sidder jeg bare stener foran Facebook, og nogle gange så laver jeg faktisk ikke en skid. Men tilbage til det, nogle gange så er jeg også ude og køber mit trikløb i jul, jeg er ude at cykle en gang imellem. Og når jeg sådan lige føler for det, så er jeg sgu lige lidt sammen med nogle venner og noget familieværk. Så jeg har ikke sådan noget specifikt noget at lave, men jeg sidder ret tit og tester testmaskinen for at optimere airflow og sådan noget for tiden. Hvis det kunne være brugt som et svar. Og så stiller du som det sidste spørgsmål. Bærbar eller stationær? Det er desværre ikke rigtig noget, jeg kan svare sådan specifikt, fordi du er nødt til at spørge dig selv, hvad har du brug for? Jeg har lige solgt en gamerbærbar, som jeg har været rigtig, rigtig, rigtig glad for, som blandt andet er grunden til, at jeg faktisk kan opgøre det testmaskine til en LAN-maskine nu. Lad mig sige sådan, jeg har selv brugt af både bærbar og nu også en stationær, som man kan se der. Jeg har været bruger af begge dele. Jeg kan i hvert fald sige, bærbar, det er godt, hvis du skal til meget til LAN, og du skal ud til venner og sådan noget. Og du skal generelt også bruge den til skole, fordi jeg tror ikke, du bruger en stationær til skole, medmindre at du selvfølgelig selv har en til at stå derude. En stationær, det er så lidt mere price to performance ratio-mæssigt, og du kan nyde at bygge den selv. Den er nemmere at reparere, den er nemmere at gå til. Men det er selvfølgelig også noget mere, du kan ikke bare lige tage den rundt omkring. Så det er lidt spørgsmål om, hvem man er til. Skal jeg se, var der flere spørgsmål? Yes, der er tre spørgsmål. Fem spørgsmål tilbage. Jonas Sørensen, din dejlige knægt. Du spørger, hvilken landsdel bor du i? Jeg bor i Østjylland. Hvad er dit drømmearbejde? Og det er faktisk rimelig meget at have noget med enten skuespil eller noget som helst med IT at gøre. Hvad er dit fulde navn? Jeg får nævne mit navn, uden at jeg har mit mellemnavn med mig, fordi det er ikke så spændende. Jeg hedder Patrick Stahl. Og det er Patrick som fornavn, Stahl som efternavn. Så er der Gurun Gax. Jeg håber, det er rigtigt udtalt.
Hvordan kom du på navnet Dead Nullerman? Som jeg sagde før. Dead Bedemand plus Nuller. Boom, Dead Nullerman. Og så overtog jeg driften for et år siden. Hvad skabte din interesse for PT-verden? Jeg må faktisk indrømme, det er faktisk en af de bedste spørgsmål, fordi at som nogen af jer ved, eller nogen af jer ved, sådan mange af jer ved, at jeg har meget, meget stor viden inden for IT. Well, I kan jo for eksempel se, bare, det der, det er bare lidt af hvad jeg har. I skal ikke tage de små sure, jeg drikker sjældent. Det var ikke meningen, at I skulle se det, men jeg sværger, jeg drikker meget, meget, meget sjældent. Det er vist, at vi vinder, der hugger det faktisk. Nå, lige meget. Hvordan skabte jeg min interesse inden for PC-verden? Det gjorde jeg faktisk ved, at jeg gik på produktionsskole for 3 år siden, og jeg havde været på tømmer. Ja, I kan se, der er sgu ikke meget tømmer over mig. Jeg kan faktisk godt, jeg kan faktisk meget med træ. Jeg har lavet nogle trævåben, hister her og sådan noget, men tilbage til det. Jeg skabte min rigtige PC-interesse ved, at jeg sad og var på IT-afdelingen, hvor på det tidspunkt, selvom jeg har været vokset op med computer gennem hele livet, så har jeg aldrig rigtig haft en interesse for det. Indtil for 3 år siden, hvor at jeg begyndte at skulle rode lidt med nogle computere, og jeg skulle prøve at installere Windows 8, du ved, dengang Pentium 4 var en ting, you know what I'm saying. Og så fik jeg sådan en sjov idé, hvor jeg spurgte sådan for sjov læreren, hvad skal du egentlig bruge hardware for at gøre den til en gamercomputer? Skal du bruge det og det og det og det? Han kunne ikke rigtig give mig et svar på det, og så spurgte han, hvor meget koster det del? Jeg tror nok, der er andre her, der også har prøvet at spørge de kloge hoveder, for eksempel mig, omkring hvad det koster. Jamen altså, jeg spurgte ham hvad det kostede. Han sagde, du skal bruge sådan cirka på grafikkort, du skal bruge sådan cirka på processor, du skal bruge sådan cirka på RAM og sådan noget. Og så gik jeg sådan til hjem og så søgte jeg på hardware. Og der gjorde jeg simpelthen dag ind og dag ud. Hvor kedeligt det så end er, tro mig, det er sjovere. Det lyder sjovere end det er. Og det er sådan set cirka det, jeg skabte min PC-interesse, og så frem mod oktober, tror jeg, var cirka et halvt år efter, eller sådan noget. Nej, så er det ikke 3 år siden, så er det 2 år siden. Ikke 3 år siden. Og så cirka 6 måneder senere, det var så være oktober, der startede så min første PC-byg-video. Det er faktisk der, hvor det startede fra. Så cirka 6 måneder før jeg lavede min første PC-byg-video, det var faktisk der, jeg begyndte at have noget som helst med IT at gøre af egen fri vilje. Så ja. Og så har vi en sidst fra Gungrax, det er... Hvem er os, som du henviser til, når vi skal spørge på Skype efter det Dullerman YouTube glad smiley spørgsmålstegn? Svar, like, dislike, ej det er pis. Det er faktisk godt du siger det, fordi det er faktisk en fejl fra min side. Det der med os, det var før at jeg overtog den fulde drift af det Dullerman. Som mig, sådan set. Så det der med at der stod os, det er faktisk noget jeg skal lavet til for eksempel mig eller nuller i stedet for. Så det er faktisk godt du lige sagde, det var faktisk lidt den dogenskabsmæssige fejl fra min side. Så det var godt du sagde det. Thumbs up for det. Og så er der ingame.dk, som har det sidste spørgsmål, som stiller: Hvad er din Skype? Og bor du stadig hjemme? Hilsen de fans, Simon. For det første, min Skype det ligger altid under beskrivelsen, som er fra PCbyg videoserien og så frem til nu. Der ligger de alle sammen under beskrivelsen, så der kan du finde den. Og jeg tror du mener, hvad er din Skype, for jeg tror faktisk, jeg har dig på Skype faktisk. Jeg er ikke sikker, men jeg har dig sikker på Skype. Jeg tror du mener, min personlige Skype, den giver jeg desværre ikke ud på YouTube. Og bor du stadig hjemme? PT, ja det gør jeg, men jeg overvejede lidt og sådan at bo i mit egen lille firkant, hvis man kan sige det sådan, bo for sig selv og det, men det kan jeg måske komme på en anden dag. Og ellers så er det selvfølgelig nogen, der siger hej og det der, så hej alle sammen. Men jeg håber i hvert fald, at jeg svarede ordentligt på jeres spørgsmål, og hvis I eventuelt har nogle yderligere spørgsmål, jeg besvarer under kommentarfeltet, fordi jeg laver ikke flere Ask Me Anything-videoer lige for nu, måske om noget tid. Jeg håber i hvert fald, at jeg svarede ordentligt på jeres spørgsmål, og hvis jeg ikke gjorde det, well, så still igen, eller så må I fortælle mig, hvordan I synes, jeg besvarede på jeres spørgsmål. Og igen, jeg beklager, hvis der er nogen af dem, som jeg ikke udtalte rigtigt. Men ellers så håber jeg i hvert fald, at vi ses til næste gang, Tilas, med en anden video.